Forelæsningen i dag skal dreje sig om helbredsangst. Du kender det selv. Du sidder og ser en udsendelse om hudkræft i fjernsynet, og pludselig begynder du selv at lægge mærke til de små modersmærker, du har forskellige steder på kroppen. Du tænker, er den ikke vokset lidt den her? Er den måske ikke uden at klø lidt? Og du begynder selv at tænke på, at du har sygdommen. Hos langt de fleste vil man tænke, at det er noget pjat det her. Det er fordi, jeg ser den her udsendelse og begynder at tænke på det. Det passer ikke det her. Eller også kan det være, at ægtefælden siger, det er det sædvanlige pjat med dig. Du begynder altid at bekymre dig om tingene. Men hos enkelte mennesker, der kan de ikke styre tankerne. De bliver værre og værre, og de kører lidt i ring. Og den gruppe mennesker kan have helbredsangst. Helbredsangst det er hyppigt. Vi ved, det er omkring 5% af dem, der henvender sig hos egen læge, der lider af helbredsangst. Det er lige hyppigt hos mænd og kvinder. Det er uafhængigt af alder. Det rammer både højt og lavt i vores samfund. I dag vil jeg prøve at tale lidt om, hvad er helbredsangst for noget. Prøve at kigge på, hvilke symptomer det har. Og hele taget på at tale lidt mere om, hvordan man behandler tingene med videre. I gamle dage kaldte man det også hypokondri. Hypokondri det kommer, fordi man mente, det var en sygdom i den sorte galde. Og den sorte galde blev produceret i leveren. Og leveren den er det område af kroppen, som man i det lægelige fagsprog kalder hypokondri. Du ser herovre i højre side, lige under lungerne. Man troede på daværende tidspunkt, at det var en veldefineret fysisk lidelse, som nævnt skyldes den sorte galde. Det er først meget senere, man begynder at tænke på det som en psykisk lidelse, altså det, vi kalder en indbildt sygdom. På trods af, at sygdommen kan være meget alvorlig og meget invaliderende hos nogen, er det alligevel en sygdom, vi ofte har lavet mange historier om. Vi laver morskab omkring det. Og det er selvfølgelig noget, fordi vi har det også selv i vores egen krop. Vi mærker selv til det, og på den måde er det noget, der er nemt at lave historier omkring. Men hvad er det grund at sige det, vi kalder det indbildt sygdom? På den her tegning har jeg to linjer med. Der er en linje herover, der er en linje herover. Jeg tror, at langt de fleste af jer, der ser på det her, vil sige, at den her linje den er længere end den linje herover. Men rent faktisk, så er de fuldstændig lige lange, de to linjer. Jeg har set den her billede flere hundrede gange, og jeg synes stadigvæk, at den her år er længere end den her år. Selvom jeg godt ved med min fornuft, at det ikke passer. Så det kan godt være, at det er indbildt, at den ene er længere end den anden, men for mig er det virkelighed, og jeg har svært ved at få min hjerne til at tro noget andet på det. En af de mest berømte personer, vi har, der har haft helbredsangst, er H.C. Andersen. I hans dagbøger skrev han side op og side ned om sine fysiske symptomer og sin kropslige tilstand. I et brev, han skrev til sin kæreste på det var en tidspunkt i 1838, skriver han, "Med min sundhed er det ikke ret godt. Jeg er så febrilsk, mine nerver er angrebne. Jeg er uhyre afkræftet. Nu bruger jeg en voldsom kur, nemlig russiske dampbade. Mine venner, som jo kender mig så godt, hvilket mere end jeg selv gør, siger, at min sygdom er indbildning. I det mindste bliver mig denne indbildning pinlig syge. Jeg skal sige med det samme, at jeg ikke ved, hvad russiske dampbade er for noget." I et brev til digteren fra hans egen læge, Emil Hornemann, skriver lægen, "Jeg vil ønske, at jeg kunne bibringe dig ringere tanker om din egen sygdom og større tillid til din sundhed og gode konstitution." Men jeg kan næsten fornemme ud af ordene, hvilken panik lægen er i for at prøve på at overbevise H.C. Andersen om, at han er sund og rask. Hvad er så helbredsangst? Nu har jeg prøvet at tage en lille test med her for at kunne illustrere det for jer. Det er et sygdomsbekymringsskala, som vi bruger til at screene for, om patienten har sygdomsangst. Og der er forskellige spørgsmål, og nu er udfordrende at prøve, at I måske selv udfylder den inde bag skærmen efterhånden, som vi kommer frem. Det første spørgsmål er, har du bekymring over, om der er noget alvorligt galt med din krop? Du kan svare slet ikke, lidt, noget, en hel del eller meget. Det næste spørgsmål er, bekymring over, om du lider af en sygdom, som du har hørt eller læst om? Igen kan du svare slet ikke, lidt, noget, en hel del, meget. Det næste spørgsmål, det lyder bekymring over, om du lider af en alvorlig sygdom. Dernæst, tanke om, at lægen måske tager fejl,
hvis den siger, at der ikke er noget at bekymre dig om. Og igen kan du svare, slet ikke lidt noget, en hel del og meget. Og så endelig det sidste spørgsmål. Har du tilbagevendende tanker om, at du fejler noget, som du har svært ved at slå ud af hovedet igen? Og igen kan du svare, bare slet ikke til meget. Hvis du har en høj score, det vil sige, at du har mange point herpå, jamen så kan det være en betydelig risiko for, at du lider af helbredsangst. Hvis du ligger meget ned i det lave område, er der mindre sandsynlighed for det, og mindre risiko for, at du lider af helbredsangst. Tidligere har man opfattet det her som en sygdom. Når man udelukkede alt muligt andet, jamen så var det nok hypokondri eller helbredsangst, man havde. Vi har prøvet at arbejde med at venskabe med det og kigge på, hvad det er for nogle gener, hvad det er for symptomer, patienterne har, som vi så på det her skema før. Og ud fra dem har vi opstillet nogle symptomer, som er karakteristiske for de, der lider af helbredsangst. Det er for det første det, vi kalder ruminationer med tanker om at lide en alvorlig sygdom. Ruminationer, det er det fænomen, at vi nogle gange har nogle tanker, der bliver ved med at køre i ring. I kender det selv, hvis I har hørt en melodistum i radioen om morgenen. Den bliver ved med at køre rundt op i hovedet, det her melodistum. Selvom det er et eller andet musik, man hader og ikke kan fordrage, så kan man ikke slippe af med det, selvom man gerne vil stå derude i hovedet. Det er det, vi kalder ruminationer. Her ved helbredsangst er det selvfølgelig, man får tanken om at fejle et eller andet. Vi hørte før det med en hudkræft. Hvis den først får tanken, bliver den ved med at køre rundt, og man kan ikke stoppe tanken igen. Det andet symptom, det er, at bekymring eller frygt for at lide en alvorlig sygdom, og hele tiden optaget af, hvad der foregår i kroppen. Man lægger mærke til sit eget hjerteslag, man lægger mærke til, hvordan maven fungerer, og hele tiden, hvordan kropsfunktionerne er, i meget, meget højere grad, end de fleste mennesker vil gøre det. Det er en optagethed af sundhedslitteratur. Man ser fjernsyn, når det er om sygdom, man læser aviser om sygdom, man får fat i lægebøger om sygdom, og hele tiden meget interesseret i det. Hos nogen kan det være den modsatte reaktion, hvis man har helbredsangst, så ved personerne godt selv, hvor bange de bliver, når de hører om sygdom, hvor let de har ved at ligesom blive fanget ind af det her. Så derfor undgår de for enhver pris at læse om det. De vil ikke tale om sygdom, de møder helst selv ikke nogen, der er syge, de vil helst ikke gå på et hospital, fordi de så begynder at føle sig syge, eller bliver bekymret om, at de er syge på det. Endelig er det symptomet, det her suggestibilitet eller autosuggestibilitet, og det har vi ikke rigtig et godt dansk ord for. Så jeg vil prøve at illustrere det i stedet for med et eksempel. I ser her en person, som har fået lus i håret. Jeg kunne forestille mig, at der er mange af I, der sidder derude, I selv begynder at mærke i håret, begynder at klø i håret nu, og tænker, åh, har jeg også lus eller på det? Man kan næsten ikke lade være med at gøre det, når man ser et sådan billede. Det er suggestibilitet. Altså når man først oplever det, så er man bange for os selv at have det. Vi har nu prøvet at gå over til at tale lidt omkring behandling af helbredsangst her. Det første spørgsmål er selvfølgelig, er det ikke noget, der går over af sig selv? Sådan har man opfattet det mange. Mange af de tænker, at det er noget indbildt, og man skal bare tage sig sammen, så går det over af sig selv. I den her undersøgelse, der fulgte vi en gruppe patienter med helbredsangst, hvor man diagnostiserede dem ud i almindelig praksis, altså hos deres egen læge. De kom med et eller andet sygdomsproblem, og man sagde, at det her det var helbredsangst, det drejede sig om. Vi fulgte så patienterne over 2 år, og det I ser her, de udfyldte sådan et sygdomsbekymringsskala, som var noget lignende den, I så før, I selv prøvede at udfylde. Og I kan se, dengang de kom hos deres læge første gang, men der var en høj score. Derefter faldt deres sygdomsbekymringsgrad en lille smule, faktisk ikke ret meget, en lille smule, men så holdt den sig på det her niveau alle de 2 år, vi følte patienterne. Så det er altså ikke noget, der går over sig selv, det er noget, der holder ved, hvis man ikke behandler den her tilstand. Der er så også nogen, der siger, jamen altså, skal man ikke bare overvise patienter om, at de ikke har det her? Kan man ikke overvise dem, om vi laver en undersøgelse og udelukke det? De fleste mennesker tænker også selv, de går op til læge og beder om at få en undersøgelse, for at være sikker på, at det nu ikke er det, man fejler. Den her britiske undersøgelse tog man en gruppe patienter, som var henvist til at få lavet en kikkertundersøgelse af maven. De var mistænkt for enten at have mavesår eller en kræft i maven. Patienten udfyldte sig igen sådan et bekymringsskema, før de kom hos deres læge til den her undersøgelse. Og det, I ser her, det var, de inddelt i 3 grupper. Der var nogen, der havde en meget høj sygdomsbekymringsgrad. Der var nogen, der havde en mellembekymringsgrad. Og nogen, der havde en lav bekymringsgrad.
Man kigger så på, hvordan det gik før og efter de har fået foretaget kikkertundersøgelsen. I ser her, før lå den meget høj, så falder den efter undersøgelsen. Altså når patienter får at vide, at der ikke var nogen at finde i maven, at det er fuldstændig normalt, de havde ikke mavesår, de havde ikke kræft i maven, så falder den drastisk. Men allerede 24 timer efter, så var den næsten op på samme niveau, som den havde før. Det vil sige, at selvom man havde undersøgt maven og fundet ud af, at der ikke var noget galt, så var patienten ikke blevet mindre bekymret af det. Og det, man kan konkludere ud fra det her, det er, at man kan ikke sådan med fornuften overbevise folk om, at de ikke har den her sygdom, eller at der ikke er noget grundlag for den angst, de har. Det er en angst. Behandling. Vi ved, at psykoterapi hjælper ved helbredsangst. Der er en god dokumentation for, at det, vi kalder kognitiv adfærdsterapi, hjælper hos de her patienter. Kognitiv adfærdsterapi vil sige, at man arbejder med de tanker, man har omkring sygdom, og de adfærd, den afføder de tanker, man har omkring sin sygdom. Jeg vil komme lidt tilbage til det. Formodentlig er der også andre former for psykoterapi, der hjælper de her type patienter. Vi ved det ikke præcis. Aktuelt er vi ved at teste nogle andre former for psykoterapi, om det også kan hjælpe den her gruppe patienter. Endelig er der god dokumentation for, at medicin hjælper. Altså de type medicin, man bruger over for depression, den samme type, hjælper også ved helbredsangst. Det har man ikke sagt, at vi kan behandle alle, men vi kan behandle en stor gruppe af patienterne. For at forstå, hvordan den kognitive adfærdsterapi virker, har jeg prøvet at tage nogle illustrationer med her. Det her det er, hvordan vi håndterer og fortolker de symptomer, eller de signaler, vi oplever ned fra kroppen af. Vi har alle sammen stort set daglige signaler fra kroppen, eller symptomer fra kroppen. Vi fortolker dem, og bliver i flest tilfælde beroliget. For eksempel, jeg kan have lidt ondt i knæet, tænker, jamen det er fordi, jeg var ude at løbe i morges. Ergo, så kan jeg have lidt ondt i knæet, det kender jeg godt. Der er ikke nogen grund til bekymring. På andet tidspunkt kan jeg begynde at blive lidt bekymret over det. Jeg begynder at fokusere på det lemsdel, hvor det kommer fra, altså for eksempel knæet. Jamen er det noget med, at det også er lidt hævet knæet? Er det noget med, at det går ondt, når jeg bevæger det? Er det også blevet lidt misfarvet? Andre ting. Altså på den måde kan der komme flere og flere symptomer, og man kan komme ind i sådan en bekymringscirkel, som kan blive ved med at køre lang tid, men bliver mere og mere bekymret og mere og mere angst over, hvad det drejer sig om. Den måde, at vi fortolker på, jamen det er del af vores egne tidligere erfaringer. Influenza, det er noget med ondt bag øjnene, det er noget med ondt i muskler, man får lidt feber og med videre, og jamen det kender man selv, det sygdomsbillede, men ved lægen kan ikke gøre noget for det, det går over sig selv i løbet af 2-3 dage, der er ikke nogen grund til at bekymre sig over det, der er ikke nogen grund til at gå til læge med det. Det kan også være noget, man kender fra familien, og der vil jeg tage et eksempel frem fra en migrænetype, som er arvelig i familierne, og der er en familie, hvor når man får migræneanfald, jamen så bliver man lammet i hele kroppen. Den her familie var tilfældigt, at det var en neurologisk afdeling, der kom i kontakt med. De har haft det flere generationer, og de kendte det. Det var noget, der gik over sig selv. Man skulle bare lige passe på sig selv, mens man havde de her lammelser og lægge sig i en seng. Så gik det over i løbet af kort tid igen. Så der var ikke nogen grund til at bekymre en læge med det her, fordi de kunne ikke gøre noget alligevel. Det havde de jo prøvet så mange gange tidligere. Men prøv lige at tænke om, hvis de blev lammet. Jeg tror langt de fleste, de ville meget hurtigt søge læge. De ville ringe 112 straks. Så det, man kan lære ud af sådan en historie, det er ligesom meget de forestillinger og de tanker, vi har om sygdommen, der afgør for, hvilken adfærd vi har. Ja, den her familie, de havde én tanke om sygdommen, så derfor var der ikke nogen grund til at søge læge. Andre, de ville have helt anden opfattelse af det, og ville derfor søge læge. Det er basalt set meget af det hele elementet for den psykologiske behandling, man går ind og ser på, hvorfor er nogen, der har en type tanke om sygdom, og nogen, der har en anden form for tanke om det. Det kan man prøve at kigge på. Det kan også være noget informationer fra internettet. Man slår op på internettet, hvad kunne det her dreje sig om. Det kan være her fra tv, man har lært et eller andet om sygdommen. Det er venner og bekendte, der også gerne vil ytre sig omkring, hvad det kunne dreje sig om hos den enkelte. Og så selvfølgelig også lægen, som kan enten bidrage eller gøre det modsatte hos dem. Hvis jeg tager et grelt eksempel, så var der en patient, som havde fået at vide, at i hans hjerne var der nogle forandringer, som kunne tyde på, at han havde faktisk en hjerne som 85-årig, var den besked, han fik af lægen. Det betød så, at den her patient fik udløst en helbredsangst.
Det viser sig, når man går ind og kigger på billederne igen, at det var et normalt fænomen. Det var ikke noget patologisk. Det er noget, man kan se, hvis man går ud på gaden hos almindelige mennesker. Er der nogle få stykker, der vil have det her, uden at der er nogen som helst tegn på det her sygdom. Så der kan man sige, at lægen har været med til at udløse det her på den måde. Jeg vil prøve at tage et eksempel med, hvordan det er, vi arbejder kognitivt, hvordan det er, vi behandler eksempel. Prøv at forestille dig en situation. Du sidder hjemme lørdag aften, børnene er syge, og du er alene hjemme. Du får hovedpine, kvalme, og du har smerter i den ene arm. Hvad tænker du? Du får det, vi kalder automatiske tanker. Det vil sige, at det er nogle tanker, der kommer umiddelbart, uden at vi tænker nærmere over. De kommer bare pludselig poppende op ind i vores hjerne. Du tænker, jeg har en hjerneskade. Jeg dør af den. Børnene mister deres mor. Hvilke følelser vil det så udløse, hvis man havde de her tanker? Jamen, man føler sig nedtrykt, nervøs, bekymret. Og hvilken adfærd udløser det her så? Ja, ring efter ægtefællen måske. Det kan være, at man overvejer at søge vagtlæge i stedet for. Så det, I ser her, det er, at man har en symptom, og den tolkning, man har af symptomerne, de automatiske tanker, det gør, at man sætter gang i hele den her, det cirkel omkring det. Det, man så kan gøre rent terapeutisk, det er, at man prøver at se, men lad os nu prøve at forestille os stedet for, vi har noget, vi kalder det så her alternative tanker. Altså, vi prøver at tænke på det på en anden måde. Vi har det samme symptomer, den samme situation, men så prøv at tænke, hvad kunne det også være årsagen til hovedpine, kvalme og smerten i armen? Jamen, det kunne måske være, at det er hårdt at være alene hjemme med ungerne. Det kunne være, at man i bund og grund så mediterer over, at John han ikke bliver hjemme og hjælper til, og man sidder alene med børnene her. Hvad følelser vil det så udløse? Jamen, jeg tror, mange de vil blive vrede, irriteret eller forurettet over det her i stedet for. Og hvilken adfærd vil det aflede? Ja, nogen vil sige, jamen okay, jeg kan jo slappe af, når børnene de er kommet i seng, så går det nok over. Jeg kan også brokke mig til John nu, når han kommer hjem på et eller andet tidspunkt. I kan se, altså tankerne her kan måske ændre fuldstændig hele det her billede, og det med den måde, man oplever de her ting på. Det er ikke noget, at der er nemt. Det er ofte nogle meget indgroet tankerække, man har, så det kræver noget tid at skulle arbejde med de her ting. Men det er sådan meget firkantet sagt en måde, man arbejder på i den kognitive terapi. Til sidst, hvis jeg skal konkludere, helbredsangst, der er en god dokumentation i dag for, at det er en selvstændig sygdom, altså det er en sygdom. Diagnosen kan stilles ved, at vi undersøger patienterne. Altså det er ikke blot noget, en udelukkes diagnose. Når man ikke kan finde andet, så har patienten helbredsangst. Den kan være vedholdende og kronisk, så frem den ikke bliver behandlet. Den kan behandles med psykoterapi samt medicintyper, der også anvendes, når vi behandler depressionen. Jeg siger tak for jeres opmærksomhed. Hvis I gerne vil høre mere eller lære mere omkring helbredsangst, kan jeg anbefale vores hjemmeside www.funktionelledelser.dk.